Så er jeg tilbage igen i YouTube. Og jeg har været på en rigtig lang rejse ud og lede efter form. Jeg kan også sige, at jeg skulle bare løbe og løbe og løbe, og jeg vil tilbage, fordi jeg glemte træ. Så det skal lige om at hente. Og min seng. Og så tager jeg bare mig lidt 9 stykker brød med, og så skal jeg bare løbes. Ja. Og jeg vil godt spørge om noget, YouTube. Hvis I kan komme med et forslag til en textback, så må meget gerne skrive link i description eller beskrivelsen, eller hvad folk kalder den. Og så til dem. Og der er studio. Det kan man jo godt bruge. Men der ligner ikke noget land derovre. Så er det bare meget lige så forkert. Så er der et land derovre. Eller så er det forkert. The fuck? Lol. Nå, der var ikke noget hernede. Jeg havde noget, der sker. 2 sekunder. Okay, det var bedre. Så, jeg havde bare sådan noget. Det sker bare nogle gange for mig, hvor jeg lige et andet land, og så er det bare overhovedet ikke. Hvorfor er jeg så forkølet? Nu skal jeg bare på en lang. For det er pænt vigtigt med lidt træ. Lad os ikke. Er det ikke sjovt? Men jeg vil spørge jer, om det var en tekst, du fik, hvis jeg ikke har sagt det. I vil se mig svømme. Og min server bliver åbnet for alle, når jeg er færdig med at spille. Men I skal have Machi. Først og fremmest skal I adde mig på Skype. Vi skal hjælpe, når det vil skrive ned i description. Beskrivelsen. Eller ja, ned i bunden. Eller hvad nu kalder dem. Og der skal I adde mig, og så vil jeg åbne serveren for jer. Eller så vil jeg lige, skal lige have en lille test med jer. For at creepe den. Og vi har jo fundet de her slimes der. Så det er pænt nice. Men det kan godt være, at mit video, min lyd bliver knap så god. Fordi jeg vil nødt til at tage med headset ud, og så kan man ikke gøre ham. Min ven. Og det er sådan lidt helt. Det vi have. Fuck er det her. Fuck. Jeg kunne sådan godt lave hus og noget. På den her. Se nogle træer der. Ups. Fuck, jeg kan bruge de X her i hele tiden. Det er faktisk sådan. Det er så ikke mening, YouTube. Det må jeg sådan fandme undskyld. Det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg er vant til at bruge det på min ven server, hvor vi er. Og der står, må gerne bruge X-ray. Så bruger jeg det totalt meget. Men det er fordi, jeg har hørt, at der er mange, der bruger X-ray inde på den server. Så hvorfor ikke selv bruge det? Nå, de gør det. Nogle siger, det er et hack. Andre siger, det ikke er. Men det må de jo selv bestemme. Jeg er ret ligeglad ved det der. Tøt.
skal jeg have noget med hjem. Og hvor vigtigt jeg får nogle siblings. Oh my god. Sibling. Skal også lidt jord med. Godt. Så tager jeg bare ret mange saplings. Sidste tre skrider jeg. Jeg gider sgu ikke være her for lang tid. Nå, jeg skrider. Så tror jeg, det er den var vej. Ja. Okay, er klar? Så jeg tænder og hører på. Synes du ikke? Jo, det synes jeg. Ej, okay. Nu stopper jeg. Jeg synes, min lyd er blevet lidt bedre der. Lav en intro, eller lav en baggrund til mig. Jeg har fået en baggrund af en. Den har så haft det pænt i lang tid, så den har jeg godt lyst til at skifte lidt ud. Og nu kan jeg ikke finde vej tilbage på kraft. Det er mig heller ikke, hvor smart det her også kan. Og I må selv finde ud af, hvad mit Skype-navn er, hvis I vil adde mig. Jeg mindre, jeg har sagt det til jer. Så det. Jeg elsker bare det der. Hvor er min huse? Hvor er min huse? Hvor er min så pænt ned, hvis jeg ikke kan finde det. Fuck it, mand. Fuck, man. Og oh, fuck. Nu har jeg fundet så meget. Og hvis jeg dør, så flipper jeg. Jeg kan huske, du ude mod vandet. Der. For sagen deres. Her kommer jeg sgu til noget. Det ligner lidt. Yes, det der. Jeg vil måske lige noget af mine. Fuck, jeg fører mig som en baby. Okay. Jeg tror,
tror lige, jeg vil prøve at komme ind her, bare for sjov skyld. Så er det fucking åndssvigt. Og hvis jeg finder noget køl, så ja, var det meningen, eller hvad fuck? Jeg fandt sgu da noget køl. Køl. Og hvad fanden er det den? Lul. Oh my god. Oh, hvor nice. Nice. Hvor nice. Jeg kravler lige noget der. Åh, lorte sandstone. Eller lorte sand. Men lidt dyst, det kunne da godt være lidt dejligt. Yeah, cool. Cool. Yes, oh, era. Yes, oh, era. 1, 2, 3. Laver bare de 12 fakler. Lyser lige lidt op. Boom. Boom. Hvad er det der? Ikke dårligt. Faktisk pænt godt der. Ja. Okay. Det undersøger vi i næste episode. Det må være det for den her gang. Så laver jeg en ovn, sætter mit kold over, eller sætter mit iron over, og oh my god, godt, vi ses YouTube, hej.